Det her, det er del 2 ud af 2. Oj. Oh, nice. Kan du huske det? Ja. Yeah. Yeah, I'm really good at it. Those things will kill you. That's tough. I'm so sorry. Easier than I thought. Shit. Oh, easier than I thought, og så falder du bag. Jeg tror, man skal trykke på E. Ah, damn. Kom op på 50 sekunder. Dude. Jeg slår min rekord. Jeg kigger ikke. Jeg kigger godt på bolden. Jamen, jeg kan bare se det ud af... Nej! Ej, hvor er det der rundt. 68. Yes, kom testen op og slå dig, så skal du fandme slå din rekord der. Oh, yeah. So why is this breaking balls? Hey, the moon landing er på TV. Oh, nice. He's trying to tell us something. I'm serious. Maybe he's trying to tell you that one. Maybe. Whoa! Where the hell am I? Holy shit, I'm on the moon! What? This kicks ass! What's that? I gotta check it out! Dude! Yannick, du på månen! Yannick, du på månen! Hvad fanden sker der? Oh my god! Ole! Ja, du på månen! Jeg på månen! What the fuck?! Jeg ved ikke, hvad der sker. Lige pludselig var bare på månen. Jeg kunne ikke gøre noget. Oh my god! Det var som om, at du lige bare, du ved, blev teleporteret herind. Jeg ved ikke, hvad fanden der skete. Oh my god, jeg så bare TV med moon landing. Åh, man. Fuck, det er random, det her. Lige tilbage fra Lokum. Boop. Wow. Åh, hvor sygt. Cool. This is awesome. Åh, det er det fedeste easter egg nogensinde, dude. Det er vildt. What? How to avoid crashing into the moon? Hey. Whoa. Whoa. What are you doing? You can't sleep here. Let's go. Sorry, man. I had this crazy dream. I was up on the moon. It's all for the stuff. You should stop watching TV. It's bad for you. Oh, but nice. Shoot. Jeg er snart færdig med en skide baby, Ole. Du står bare ud og kaster mig kort. Nej! Ole! Not important. What's that? Uh-oh. Coppers! Oh shit! Oh shit! It's fuck! The cops are here! No shooting, we're in the hospital. Okay, let's go! What? Det er det bedste sted, skyde. Så kan du bare blive fikset op lige med det samme med en health pack. Ja, den får du lige igen nu. Hvad er sko? Nøgen! Go, Ole! Go, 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 go! Åh, oh, nej! Go, go, go! Øj, det er elektret, det her! Åh, det er mig! Åh, oh, det er mig! Åh, yeah. Oh, shit! Den er mig! Den er mig! Åh, oh, nej! Åh, oh, nej! Dækkel, dækkel, dækkel! Åh, tæppe i det blandt andet! Super strength. Come on, boy. Come on, boy. Come on, boy. Oh, oh. Where is he? Where is he? Back to you, man. Oh. Hop. I am here. I am here. Oh, okay. Okay, there you are. Hey, Ole. Hello. Hey, no, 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 no. Fuck, jeg er forvirret. Shit. Oh. Sneaky beaky, like. Sneaky beaky. Okay, I'm going in. Oh, come on, come on, come on. Oh, Captain Angel! Woohoo! Oh, there we go, did I, Ola? Oh my god.
Let me down! Let me down! Let me down! Oh! Stop! Well, han sagde freeze, så skal du freeze! Come on. Nice. Get out. down. Oh, here we go. Oi. Hello. Hey, it's me, Vince. Leo. Hey. Oh, det kan jeg godt huske det her. Det er for cool. Oh, ja. Yeah. Det kan jeg godt. Det er så åndssvagt, det der. Hua. Ha, you wanna fight me, bitch? Hua. Let's go. Hua. Hua. Ja, ja. Fuck. Det er åndssvagt. Wow! Don't you dare! Woo! Her kommer en lampe! Lampe incoming! Shit, man! You wanna fuck with me, bitch? Finish him! Finish him! Bah! Bah! Hæ? Nogen flere, der vil have noget? Hua! Åh nej! Please! Get him, boy! Oi, kast den! Hua! Nu fire! Tilbage til dig! And I am in the shaft! Hey! Hello! Ud af vinduet, Ole. I don't know. I don't think he's that stupid. But he is that stupid. Ej! God damn. Nå, må man ikke hoppe ud? LOL! Du skal hoppe over, når de kigger. LOL! Ja, egentlig er det mig, der bestemte. Jeg troede, han selv gjorde. Ja, du skal hoppe over, når de ikke kigger. Nu! Where'd he go? I guess he jumped down and ran out. Nice. He must have been fast. Nice. And we go. Det var der jo ingen, der hørte. Nice. Og her er jeg. Run, motherfucker! Hvad laver jeg? Jeg kæmper. Okay. You're coming with me. Bliv væk! Bliv væk! Ja, hva? Hvad så, hvor du fuck mig? Bliv tilbage. You just stay there. Hvordan får vi nogensinde... Altså, vi kommer jo aldrig nogensinde til at få en ren straffertest. Nej. Vi har jo ødelagt vores straf for lidt, jo. Det er bare kidnapping og alt muligt. Extortion, politi og... Ja, ja. Oh, back to you. Oh. Hey, Vincent, back to you. Oh, hello, police. Oh, crap. Think, Vincent. Think. Think, Vincent. I'll try to blend in. Er det godt, Vincent? Oh. Good evening, ma'am. You got this. Oh, fuck. Oh, han kigger endda direkte på dig. Han er sådan, nah, det er ikke nogen. Uh-oh. To hell with it. Hop ud! Woo! Well, that was pretty convenient. Hey, det er mig! Du bare, hello, boy. Jeg har stadig lige ham her. Nej. Nej. Ole, red mig! Ole! Ja? Red mig, please! Kom så! You wanna fight me? Ola, get a car. There he is. Oh. I'm here. Hello, motherfucker. This is Drive By. Hvorfor kigger du alle vejen? Der er kun én bil. Breakout! Breaking free! I can do it! Everything's gonna be alright. Just taking a road trip. Just fly!
Woo! Åh, nice, man. Jeg elsker den scene så meget. Det er fucking genialt. Okay, jeg ved godt, vi tog den, hvor vi parachutede en sidste gang. Men den vil jeg egentlig gerne igen. Mm. Så parachute. Hvorfor lavede det, Lars? Nå, okay. Eller hvad? Ja, okay. Ja, en parachute er altid bare sjovere. Ja, lige præcis. Så den tager vi også igen. Alright, alright. I mean, how hard can it be, right? What? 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 Jamen, jeg tror, du lagger lidt over på din side. Det så for dumt ud, da. Jeg så bare... Nå. Ja. Okay, du må lagge. Jeg ved ikke lige, hvad der sker der. Wow. Damn it. Det er fisk. Så hurtigt kan man jo lave. Mr. Fantastic. Lol. Okay, Ole Mechanic. Jeg har min til at tabe E sådan 500 gange. Prøv at se. Jeg kan knap nok komme over 22. Okay. Man kan ikke komme over 23. Dude, jeg har min makro til at trykke E 500 gange. Prøv at se, man kan ikke komme over 23. Ses, dude. Jeg tager min egen mission. Shit, man. Let's go skydiving, homie. Okay, let's go. Nej, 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 nej. Jeg skal nyde turen. Jeg skal også bare nyde turen, så. Hey, Ole! Oh, jeg skal turen Ole, jeg tager farten af. Oh, hey, Ole, Ole. Vi kommer hen til hinanden. Begynd at flyve hen mod mig i det stille. Bare tap W. Åh, oh, op. Op. Jeg nåede ikke at pulle den. Åh, oh, Ole! Yeah! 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 Oh, Ole! Ole! Hjælp mig, please! I'm coming! Please! Ole! Ole! Please, hold venstre klikken! Please, Ole! Ole! Hold venstre klikken! Ole, gør det nu, please! Okay, there we go. Ja, der var jo. Prøv at tænke, hvis jeg ikke holdt ordentligt fast der, så kunne du ikke tage parachute ned igen for at hente mig en gang mere. Harvey, vi kommer efter dig! Touchdown! Der er lige en sniper, der skal skyde os bare i hovedet. Mission over. Game over. Nå, okay, på samme tid så. 3, 2, 1, go! Nå, ja, er det ikke grenade launcher eller sådan noget pis? Åh, oh, nej. Åh, åh. Hvad var man så? Hvad var det til? Åh, ja, nu står de og skyder efter dig. Jamen, jeg rykker bare op her, så. Nå, nej, det har ikke noget med en grenade launcher at gøre. Prøv, dude, er du klar? Ja. Skyd! På tingen! Oh my god. Oh yeah, nu er vi efter Vincent, man. Kom her. Kom her, Vincent. Han hedder sgu da ikke Vince. Det er dig. Nå, nej. Hvad fanden snakker om Vincent? Howie? Nej, hvad nu er han ned? Et eller andet, vi kommer efter dig. Barry. Bernard. Howie. Jeffrey. Stefan. Hey, kan vi tage ved dem? Nå ja, det kan vi sgu da godt. Det gjorde vi også sidst. Lige waste noget ekstra tid her. Makes perfect sense. Howard, vi kommer efter. Nej, han hedder altså ikke Howard. Henry. Henrik. Det er Henning. Henning må det være. Ja, 100%. Er du klar? 3, 2, 1, go! Hurt! Bang! Nå ja, det er det her med granatkaster. Der kommer en Henry. Nå, og det er Scarface. Ja. Motherfucker! Scarface! Just the brutal version. Ja. Kom igen, kast dig, kom igen! There we go. Push, push, push! Shut up, Scarface! Hvad så, Henning? Hvad så? Hvad så, Henning? Hey, hey, hvad? Åh, man, det er snud!
He's serious. Oh! He's hurt. Dead, man. Track him down, why is he hurt? Henning! Terminator! We come after the Henning. Dude, the Shermanator has been activated. Shermanator. Henning-manator. Slide it over. Okay, here we go. Alright. Kom så, Henning, tilbage med pistolen. Giv pistolen til os. Here you go. Gemmer du en ekstra, måske? Vincent approach. Og hvad gjorde vi sidst? Skal vi tage din vej? Okay. Vi tager din vej, Vincent. Go, Vincent. Go get him. Shut the fuck up. One more word from you and I'll put a bullet in your face. Wait. Leo. I still got it. That's what you're here for, right? The diamond. It's all yours. It's in the safe. Over there. You can take it. Nu har vi dig. Han har sikkert en pistol i sit safe. Ja, det mener jeg, han har. Du skal ikke åbne den selv, jo. Here. Oh! He has the weapon! He has the weapon! Oh, han hed Harvey, det var det. Lige ned. Så blodigt. Tænk på, vi ødelagde ikke mit liv. Her kommer brutaliteten. Jeg elsker det her, det er så brutalt. FBK er blevet fuldstændig ødelagt. Double Scarface. Åh, det var en fed ending, mand. Ja, hvad så, Henrik? Nej, hvad var nu? Harvey. Dø, Harvey. Nej, vi skal også lige escape på dirt bikes. Easy. Let's get out of here, brother. Get out of here. Haha, mission completed. Snart. Should be this way. How would you know? Ja, den behøver ikke vise mig, hvordan man breaker det. Nej, for helvede! Det er bare holdt op ved inden. Det er grebt, den bare holdt op ved inden og går amok, du. Woohoo! Nej. Hej, Ole! Det er så vildt! Åh, oh, nej! Er jeg good? Nå, no, nej! Oi! Coming! Hjælp! Go! Oh my god! Har vi fundet flyet? Jeg kigger lige på din skærm. Ja. Nice. Go. What the fuck? Come on, Ole, come on. Nej. Keep going. Jeg hopper. Så detour. Kom så, Ole, you can do it. Yes. Åh, oh, mand, jeg elsker den mission. Nogle af de action-scener, der har i de mega fede. Fuck, det var tight. That looks good. Oh, shit. I didn't tell you this, but, Double agent. So, you actually did commit a crime you could have stopped. Yeah. Ja, hvordan føles det nu? Nu er det mig, der bliver skidt på. Kan du huske, at du whinede så meget over, at jeg skadede på dig, var? Jeg gjorde ingenting. Nu er det dig, der skider over det hele på mig. Yeah, you keep the diamond. I don't even want it. There you go. Good job, Vincent. Hvad? Er du politimand? Yeah. Ja, det er ikke ligesom. I'm sorry, Leo. Skider jeg dig? You backstabbing son of a bitch! Nobody move! I'll fucking kill him! Only making it worse for yourself.
Jeg dræber ham! Jeg gør det! Jeg gør det! Fuck mig her! Fuck mig her! Fuck mig her! Ole, hvordan kunne du forråde mig på den måde? Hvordan kunne du forråde mig? You don't have to do this. Tag den politibil her. You're gonna pay for this. Get in the fucking car. Go. Ind med dig, dit svin. Hvad så, Ole? Hvad så? Sidste gang der, hvad, Ole? Hvad? Hvad? Dit røvhold. Da du var ham her, der vandt du. Ja. Og derfor tænker du, skal jeg ikke vinde. Nej, jeg skal vinde igen, egentlig. Ja. Sorry, huh? Sorry doesn't cut it, man. Åh, oh, nej! No! Åh, oh. Oh, nej, svømmetur! Ey, det her, det er hurtigt for mig. Åh, oh, det er hurtigt for mig, Ole. I'm going for the boat. Damn it! Oh, whoops. Yeah, just a bit more. One more. I can't let you get away. Stop! Væk fra båden, Ole! Ha! See you later, man! See you later, Ole! See ya! Dude, remember who got a gun! Stop med at skyde, Ole! Vi er bedste venner, for helvede! Stop det! Nej! Det var dig, der forrådede mig! Jeg har ikke gjort dig en skid! Jeg er bare en kriminel! Wow! Oh, det ser vildt ud. Det ser mega nice ud. Det ser, fordi jeg ikke rammer dig. Woo! Nej, hvor uheldigt. Nej, hvad satan? Åh! Oh. Oh. Damn. Jeg er død, Ole. Lad være med at komme efter mig. Jeg er død. Kom så, Vincent. Ej, Leo. Jeg hedder Leo. I'm just here to play. Get out of here! Ud! Go. Skrid! Don't do anything stupid, Leo. Det er det mellem mig og Ole. You know I can't do that. Don't fucking push it. Fuck off. This is between me and Vincent. Ja, bare skrid. Now get the hell out! Get out! Go! God damn it. Leo! Please stop this. How does it feel to stab someone in the back? I know you're disappointed, but Harvey killed my brother. I had no choice. I can't fucking believe this. I'll talk to the captain. We'll reduce your sentence. My sentence? You're a dead man, you piece of shit. What about your son, Alex? Shut the fuck up. Don't you mention his name. You don't get to mention his name. You hear that, you piece of shit? You're a dead man. You piece of shit. God damn it. Så tænk på, at du kan bare lave en masse ulovlige ting, fordi at du er agent. Det er så latterligt. Ole, det er dig, der er agent. Åh, oh, ja. Jamen, jeg vil altid være Vincent. Gotta fight. Mener du Leo? Nej, er det Leo? Jeg er Leo lige nu. Det er kriminel. Come on. You're not dead, are ya? Stop det, Ole. Du har ingen chance. Årh, fucking bare gennem hullet, mand. Tør du ikke? Tag kampen! Headshot! Årh, dance off. Hey man, let's settle this with a dance off. Nej! Åh, du er så sød. Se, han hedder Vincent, for fuck's sake. Nej! Mit det liv til højre. Mit det liv til højre, dude. Hold nu op. Prøv at se ellers. Jamen, det er dig, der skal slå mig nu. Prøv at se mit HP nu. Leo. Se. Ja, men det er jo fordi, at det går ondt på mig, når jeg slår. Ole. Du er jo dødelig. Ole.
Ham jeg spiller er lige over. Ham heksen her. Undskyld, Ole. Du fortjener det dog. Oh, nej, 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 nej. Don't do it, Ole. No! Oh. Min søn, der bare sutter til basketball. Ole, din tid er over. Hvem får MP5'eren? Det kilder i maven. Det kilder i maven. Ja, du får det helt klart. Jeg er der længere væk. Tag B. Den bliver da nem. Og du tager meget tættere på i væk. Tusind tak for makroen. Ja! Det er bare rigtig kort, det der. Okay. Se, sidste gang, der ventede vi i utrolig lang tid. Jeg synes, vi skal prøve at vente en gang mere, så. For jeg vil ikke skyde dig, Ole. Jeg har ikke lyst til det. Oh my god, look at the rain! Oh my god, it's party time! Kill me, please. Ja, det er for sent, er det ikke det? Altså, man, der kan ikke ske noget mere. Nej, jeg bliver nødt til at skyde dig. I'm sorry. Men du får rådt mig. Det er godt, fordi du fik skrevet det brev der. Det var så var det ligesom et selvmordsbrev. Fuck, han er klog. Ole, nu kan du se. Jeg havde ingen mulighed. I will take your letter to your wife. Hallo? Ole? Ole, så ondt gør det heller ikke. Ole, det går... Ole, ved du hvad? Nu er det noget. Vi har snakket om det her. Vi har snakket om det her for helvede, altså. Vi har snakket om det i fængsel. Hvis du skal give mig noget, så skal... Ole, vi har snakket om det her for helvede, okay. giv mig det satans brev. Ej, ved du hvad, nu kan det... Nej, jeg gider slet ikke engang at have det. Jeg giver det ikke engang til din kone, Ole. Okay, jeg giver det til din kone. Nej! Sorry, okay, ja, yeah, sorry, ja. Yeah. Okay. Er du sikker på, at du giver mig det nu? Okay, jeg tager det. Ole! Stop! Giv mig det skide brev. Jeg skal give det til din kone. Here you go, my man. I'm sorry, man. I didn't want to do it. Spillet har tvunget mig. For anden gang. And the letter was actually for you, Leo. It was not for the wife. Åh nej, nu ser man kun Vince. Det er sådan, at spillet rigtig skulle have endt. Hvad? Det er sådan, vi rigtig skulle have det skulle have endt med, at vi begge to var i Leo, Ole. Hvad sker der for, at der er to slutninger? Begge to dræber man hinanden. Ja. Yeah. Hvorfor ikke lige en enkelt slutning mere? Se, det minder mig rigtig meget om, hvad der skete sidst. Den burde hedde One Way Out. Ja. Yeah. Her er brevet. Wow, pussy mode. Ej, ja, løb! Ihihihi. Og så blæser brevet bare lige. Og du hadede mig så meget sidst, som om jeg havde et valg sidst. Who the fuck threw this piece of trash here, kid? Hvad fanden, hvem har lagt det her stykke papir, mand? Det smed det direkte ud. I just want to say that I'm so sorry. I'm sorry for the broken promises and not being there when you needed me. Ej, det er så sørgeligt. At en af os skal dø. King size and waterbeds, dude. Jamen, nu kommer vi ind og ser, at jeg er bare mega happy med min familie, forhåbentlig. Du har fået en ny næse. Nej, det har jeg ikke. Nej, det er sgu den samme. Du er lige så grim. Are you guys ready to leave? We are. Are you sure no one's calling? Du banker så mere. Yeah. Oh, ja, koppelsen er efter mig. Are you okay? I am. I'm fine. Altså, han skal jo løbe resten af livet, fordi han kommer i fængsel for livstid. Fire! Au. Aim! Fire! Aim!
Fire! Rip Vincent. Lige en enkelt slutning mere kunne de godt have lavet. Så holder politiet så lige nede for den anden. Nej, det kunne være sygt nok. Og så bliver han bare spillefanen og bare tæer ud i smadret. Road 215. Damn.